Velkommen til min farvel i verden. Jeg hedder Maria Krag. Jeg har været tilknyttet med stor fornøjelse Galleri Hapsøl og Midtjyllands Kunstcenter i næsten 12 år. Med stor fornøjelse, jeg siger en gang til. Som I kan se, jeg maler mest abstrakte billeder, ekspressionistiske billeder. Jeg finder min inspiration i musikken. Musikken varmer mit hjerte og får mig til at komme i en god humør. Og man kan ikke male malerier, hvis man ikke er i god humør. Så jeg bruger humør eller harmonien fra musikken til at komponere billederne. Jeg er utrolig glad for farve, mest for røde farve. Jeg bruger mange 20-30 slags røde farve i røde farves familie, fordi jeg føler, den udtrykker mig bedst. Det er glæden for livet, kærligheden for livet, det er varmen, det er energien og temperamenten, som tror jeg nok karakteriserer mig. Og mange siger, jeg maler med meget rødt, men jeg synes røden, det giver videre glæden til den, som kigger på malerierne. Jeg bruger også blå, fordi blåen det er beroligende. Blåen kan give pause eller plads til at udtrykke igen en eksplosion eller en voldsom bevægelse i billedet. At male, det giver mig glæde for livet. Først og fremmest, det er rigtigt, jeg skaber glæde, når jeg maler en maleri. Jeg føler, at billedet er færdigt, når jeg har skabt glæde, når jeg ser glæden og balance og harmoni i billedet. Hvis den svarer til mine forventninger, så tager jeg ud og siger, at billedet er færdigt. Hvis ikke, så fortsætter jeg. Hvis I er glad for den måde, jeg bygger mine malerier, mine billeder på, I kan se flere på Midtjyllands Kunstcenter. I kan besøge os her i Midtjyllands Kunstcenter. Og også møde mig, hvis jeg er til stedet, når I kommer. Det kunne være en stor fornøjelse at fortælle jer direkte, hvad jeg føler, eller hvordan jeg komponerer en billede.